I skal ikke snydes for dagens video her fra Blue Ridge Parkway. Jeg er nemlig kommet fra Virginia ned i North Carolina nu, og dem, der bor heroppe, har der absolut et udsigt af room with a view, kan man sige. For når jeg vender blikket ud over dalen her, så er udsigten ganske imponerende ned i Virginia og så videre over i North Carolina, som jeg altså står i nu, her på det her punkt, der hedder Air Bellows, her i det vestlige North Carolina.